Hvor har I været hen på studietur? Vi har været i Prag. Jamen, vi havde nogle gode oplevelser. Vi var ude at se en arbejdslejr til Regenstadt, og så var der, vi var ude at se forskellige ting, alt afhængig af hvilken linje vi var. Det, der gjorde mest indtryk på de fleste af os, tror jeg, det var helt klart, at vi var i Theresienstadt, hvor vi sådan hørte om, hvad der skete under 2. verdenskrig, og hvilke forhold vi ligesom levede under. Det var mega godt socialt. Altså, vi lavede arrangementer med begge klasser, altså med alle tre klasser. Der er 3 klasser på HF. Og vi socialiserede os alle sammen. Det var en mega fed studietur. Vi kørte i tog på vej til Prag, og alle snakkede med alle. Alle kiggede sammen med alle. Det var mega fedt. Jamen, vi lå i den her kabine og sad og spillede, og nogle af os sov på gangen. Og det var sådan en hyggelig tur. Ja, så var vi ude at spise fælles. Og så var vi også sammen bare i klassen. Bare hyggede os i klassen. Ikke nok med det. Så havde vi en meget federe kabine. Vi var nemlig blandet klassevis, og vi så film, vi spillede, og vi havde det pisse hyggeligt. Vi har fået en masse historisk ud af den her tur. Vi har blandt andet set Prag-flyet, og hvordan den har udviklet sig gennem årene. Og det kom så også ind til gode til historieeksamen. Altså, det fedeste har helt klart været det sociale. Vi kom meget tæt ind på hinanden, og vi ligesom var sammen på værelser og sådan noget. Men helt klart også det kulturelle, altså vi fik jo en del ud af det. Men også den måde, vi ligesom har planlagt turen på, at der både var meget fagligt, men vi havde også rigtig meget fritid. Og det gjorde så også, at vi kunne danne nogle andre relationer til hinanden, så det var i hvert fald... Ja, hvis I havde muligheden for det, kunne I så tage det ned igen? Helt sikkert.